Nå, ved du hvad? Er det ham, der er ind? Ja, det ved jeg da ikke. Skal vi se, om der er på linjen? Har vi nogen mere på linjen? Er der nogen frække fyr på linjen? Hey! Godt nytår! Der er en kultur! Godt nytår! Hvad kan du se, Ben? Der dukker han op. Kulturambassadøren, jeg er en høj person. Jamen, vil du, jeg kan da slet ikke lade være, drenge. Ved du hvad, det skulle næste som at opfølge jul en gang til. Se en gave, man pludselig får udleveret. Ja, det er helt vildt, og jeg har så mange gaver med i dag. Er du sindssygt? Han kommer lige ind fra sidelinjen. Så jeg går lidt udenfor, jamen, for ellers så snakker vi det hele hjælp. Jamen, det gør vi, og godt nytår, Anders, for er det dejligt at høre fra dig for pokker. Og i lige måde, og tak for hilsen og alt det der, Robin. Jamen, selvfølgelig, og du har haft en god jul og så videre. Jeg har haft en fantastisk jul. Sådan skal det være, sådan skal det være. Og hvordan, Anders, så er vi jo klar til et nyt år. Jeg har jo løftet en lille snas, for jeg så jo noget på Facebook om torsdagsøveren, men det kan vi komme til om lidt. Nej, vi kører den med det samme. Gør vi det? Jeg kører rundt lige nu. Yes. Jeg kører rundt. Torsdagsøveren skal på en tur i det nordsjællandske til at starte med, og det er gået så vildt, så vi tager hele Danmark. Det er lige mine ord, Anders. Men vi starter med... Jeg er jo bare fanget sådan helt ærligt i bilen, så jeg må bare lige tage den lidt fra hoften. Jeg har ikke nogen datoer med mig. Anders, det gør slet ikke noget. Det er kun anden fredag i det nye år for pokker. Ved du hvad, vi tager den fra toppen. Det er det, jeg mener. Men vi har fundet, at vi tager torsdagsøveren ud på tur. Vi skal ud og opleve en hel masse nye, spændende, dejlige steder, i stedet for bare at være det samme sted. Og blandt andet skal vi ud, hvor... Blandt andet skal vi på Sølyst, den kongelige skydeklub, hvor kronprinsen også er formand. Der tager vi og holder en ude. Vi skal på Skovriderkroen. Yeah. Vi skal en lille sommerting i ridehallen på Madisons rideskole i Klampenborg. Vi skal i SIF, Skårs Hoveds Idrætsforenings kafeterie. Det bliver mega funky. Vi skal alt muligt. Det bliver pisse fedt. Følg med ind på Facebook endelig. Vi elsker det, og her i fredagsshowet orienterer vi jo også om det for pokker. Ja. Så I ved det alle sammen derude. Ej, hvor er det dejligt at være igennem igen, Robin. Anders og pokker, vi har glædet os så sindssygt meget til at byde dig velkommen. Det er så fantastisk. Jamen, jeg kan ikke sige så meget i dag, for jeg har ikke nogen datoer på mig, men vi starter jo året ud på Skovs Hovedhotel, og der kan man snart lige så godt glemme at købe en billet til en næste år, fordi de er væk. Nej! Der er to billetter tilbage til Iran. Den skal jeg godt nok tænke mig om, lige starten af januar. Vi er her lige om lidt 14 dage. Er det ikke den 23? 23. Anders, 23. 23. Yes. Så får vi besøg af Atlantis. Den har været udsolgt. Den var kun, kunne man købe billet til i 14 dage. Så er der, der er Sanne Salomonsen, der er Sten Jørgensen, der er Burhan G. Yes. Der er Moonjam, Søsfinger. Hold da op, og jeg glæder mig, mand. Og det er ligesom vi altid plejer. Det er ind på www.billetnet.dk. Skriv Skovs Hovedhotel, og så kommer alle billetterne op. Det gør det jo. Det gør det jo, Anders. Og så er det jo ellers, at vi også starter på Den Gamle Dame igen fra februar. Strand og Badehotel Marienlyst. Og der starter vi med Burhan G, og vi skal have besøg af Rasmus Walter, Nadia. Og Nadia. Det bliver godt. Og hvem søren er det mere, vi skal besøge af deroppe? Jamen altså, nu har jeg jo heller ikke lige papirerne her. Jeg er jo helt mest hæftig. Jeg ved for eksempel, bare lige for at sige datoen, Narbia, det er 15. april. Det er det. Og det ved jeg specifikt, for den har jeg virkelig noteret mig. Jeg glæder mig jo så sindssygt meget til den koncert. Det ved jeg også, du gør, Anders. Ja, det er helt vildt. Noget, jeg også glæder mig til, et lille nyt sted, der er kommet med, det er nemlig det store Scandic Copenhagen inde ved planetariet. Der starter vi den 27. februar med en stor akustisk Medina-koncert. Nej, og hvor er det sjovt, for vores gode kollega fra tidligere på dagen her, lige før jeg kom på, Anders, han sad nemlig og spurgte, har kulturambassadøren snart en akustisk koncert igen med Medina, hvor jeg måtte svare, det ved jeg ikke, og så river du den op af lommen. Det gør jeg, og jeg har lige været ude at snakke. Hun kommer også på Skovs Hovedhotel i år. Jeg har bare ikke lukket en deal med hende endnu. Altså, det er jo vildt, Anders. Det er jo helt... Altså, 2016 bliver sgu da året, hvor vi skal fyre den af, og hvor vi bare skal have så meget god stemning. Og jeg kører herude i dyrehaven, og lige om lidt forsvinder her. Så derfor vil jeg lige sige til jer alle sammen, jeg elsker det 2016, og vi skal på
turné på hoteller 9 forskellige steder på Fyn og Jylland, og I skal med, mine damer og herrer. Lige om lidt falder jeg ud. Anders, kærlighed til dig, og god weekend. Vi høres ved på fredag. Ej, og er det da det rigtige nummer, Robin? Lige inden jeg kører over for rødt her. Er det nu, vi skal høre hende? Nabia? Ved du hvad? Jeg skal trykke Nabia ind med Animals, lige efter vi har sagt farvel til dig, Anders. Og så smider vi den afsted, og så høres vi ved på fredag. Guds fred og kærlighed, min ven. Kærlighed, Anders. Vi høres ved om en uge. Hej. Hej.